Vi tager lige den underholdning her. Vi har lige over sådan noget helt andet. Fantastisk underholdning, internationalt. Vi skal have et fantastisk percussion-nummer, rytmenummer med kunstneren Papa Rodos. Og det er, må jeg sige, et nummer i særklasse. Det er, vi ser ham i en dødsens farlig cocktail mellem dramatik og højt humør, hvor han vil, altså Papa vil udfordre døden, kan man sige, i et forrygende klunkespillernummer. Lad os prøve at se det. Nummeret hedder Ocean View. Ja, pikspil i verdensklasse. Sådan.